skærmen ser vores app øverst i højre hjørne, og den viser den nuværende elpris indikeret ved farven, og så viser den også en pil, der indikerer, hvordan at prisen den stiger eller falder i næste time. Man kan også se prisen på elen, som den er lige nu, i øre per kilowatt-time lige under pilen. Man kan tilvælge eller fravælge at få en notifikation hver dag, hvordan at prisen bliver i morgen. Den ses hernede. Og ellers så er der også en widget, der tilhører appen, og den kan vi se her. Den viser mere detaljeret, hvordan dagens elpriser bliver, og den giver os et gennemsnit ved den stiplede linje, og så kan man se den aktuelle pris. Den har også en mere detaljeret widget, som også giver et overblik over dagen, men også prisen nu, minimum, maksimum og middel for dagen. Hvis man går ind i appen, så er der indstillinger, og her kan man selv indstille, hvornår man synes, at prisen skal vise grøn. Sådan der, og også rød. Man kan også gå ind i brugerdefineret, og her kan man indstille på baggrund af prisen. Før der var det gennemsnit, men her der kan man gøre det på prisen, så hvis jeg synes, den skal være vise grøn under 100 øre, så kan jeg indstille det her. Man kan også vælge landsdel, øst eller vest, af det her indflydelse på priserne, og man kan også indstille, om man vil have hvid, grå, sort eller grøn, gul, rød. Hernede der kan man tilmelde sig notifikationen, og til sidst kan man gå ind på hjemmesiden, hvor priserne de er taget fra, og se det mere detaljeret herinde. På forsiden er der også lige en symbolforklaring, hvis man ikke helt forstår, hvad pilene viser, så står det her.